Velkommen til Hellebækskolen. Velkommen til Hammermøllens teatergruppe. Til teaterkoncert. Til alle jer, der er her i salen. Velkommen til St. Kreuz. Byen her er min, og alle dem der bor her, selv de mindste svin. Det er mig som der er mester, jeg er slave her i guvernørens bolig. Han Jonathan, kom her! Ja, jeg bare rolig. Så, læsvis, ja, min fod. Det er rigtig mange kameler, jeg må sluge. Velkommen til St. Kreuz. Her kan man slå bygplan. Velkommen til St. Kreuz. Hvis ikke man er en tyk sag. Velkommen til St. Kreuz. Jo, der var på tilbud. Velkommen til St. Kreuz. Du skal spille på tilskud. Velkommen til St. Kreuz. Hvem har set min kone? Velkommen til St. Kreuz. Prøv at kigge i krogen. Velkommen til St. Kreuz. Vi elsker gule folk. Velkommen til St. Kreuz. Vi laver ikke løgn. Velkommen til St. Kreuz. Et paradis på jorden. Velkommen til St. Kreuz. Hos os er stor naturen. Velkommen til St. Kreuz. Her er mange fester. Velkommen til St. Kreuz. Vi holder en siesta. Velkommen til St. Kreuz. Arbejdet bliver glæde. Velkommen til St. Kreuz. Penge der ikke er kolde. Velkommen til St. Kreuz. Tomater har I læber. Velkommen til St. Kreuz. Vi begge er slaver. Hans Jonathan! Jeg vil noget frue. Hvor får din uduelige bagdel herhen? Jeg vil noget frue. Gå til slagteren og køb nogle flæskesvær. Jeg trænger sådan til noget hjemmefra. Jeg vil. Og kan du ikke få dem bragt? Jo, flæskesteg, bragt til palet. Så gerne. Hele mit liv har jeg knoklet for dem, selvom guvernøren ikke er så slem. Jeg skulle gerne klare det hele, men tanken om at dele min frihed, jeg kræver mig bedst, takker være fri, jeg lykke der går. I
hjertet. Og ikke på grund af min tro. Det her ligner mere og mere et mareridt eventyr. Mon det her er vejen frem. Mon det vil tage mig hjem. Endelig hjem. Jeg finder en ny vej frem. Endelig hjem. Vi er tøserne, der skaber bøsserne, uden os at blive forbi, men bliver slagtet igen. De tror, de er seje, når de svæver rundt kaj til kaj. Spiller ølboller rundt, bare søgt det så dumt. Der er ingen kvinder mere, end der er nogen, der tænker fjerne. Så lægger de sig ned, og det er os, der vinder. Det er slet med mænd, og vi er kvinder. Tøserne, der skaber bøsserne, tøserne, der skaber bøsserne, tøserne, der skaber bøsserne. Yeah. Tøserne, der skaber bøsserne, tøserne, der skaber bøsserne, tøserne, der skaber bøsserne. Yeah. Skal du bruge en gun med kvæl? En potensforlænger, netkulsforlader, falder slap til jorden som de døde gonader. Hvis ikke låsen den slapper, den flipper, den klapper. Ikke den kulde, der flipper, der klapper. Du kan på en lille, det er skidt, det er slut. Det er kun tøserne, der kan løse det kun. Tøserne, der skaber bøsserne, tøserne, der skaber bøsserne, tøserne, der skaber bøsserne. Yeah. Tøserne, der skaber bøsserne, tøserne, der skaber bøsserne, tøserne, der skaber bøsserne. Yeah. En væsentlig beviser er så et organisme og finde træk af planen til at tage stregen flyver sagen. Den er bygget i en kugle, der er spillet med snille her hos tøserne. For inden lader til spillet. Giv dem alle den store indsprøjtning, det er her hos os. Det får den bedste udløst. Tøserne, der skaber bøsserne. Tøserne, der skaber bøsserne. Hvad så, Sailor? Hvad klår du på? Om så bare den flotteste pige i hele ugen. Du tror nok, du er en satans kral. Og hvad så, hvis jeg er? Du skal måske også være kæmpe. Ja, selvfølgelig skal jeg det. Jeg har faktisk en ret vigtig rolle i denne krig. Nå, men hvad laver du her? Jeg laver låsemekanisme. Låse hvad for noget? Mekanisme. Jo, se. Det er faktisk ret simpelt. Der sidder en fingerhætte med en glødetråd på. Der klikker på aftrækkeren. Sætter den lige til krudtet, som så bliver kuglen afsted. Og så går der ikke på det helt rigtige tidspunkt. Okay, det lyder godt nok spændende, er det der? Ja, bare du ikke går af på det forkerte tidspunkt. Wow, hende vil jeg gerne giftes med. Ej, jeg så hende først. Nej, altså jeg kalder dips. Eller hvad for noget? Jeg kalder dips. Det er sådan noget, vi har på St. Croix. Jeg så hende først, og du kan ikke gøre noget ved det. Nå. Okay, så. Tøserne, der skaber bøsserne. Tøserne, der skaber bøsserne. Tøserne, der skaber bøsserne. Yeah. Tøserne, der skaber bøsserne. Tøserne, der skaber bøsserne. Tøserne, der skaber bøsserne. Yeah.
Jernet er brandvarmt, vi smider det stift. Der er ikke plads til larm eller arveafgift. Jeg er guvernørinde, jeg er sømand, kvinde, har kontrol over magtens spil. Noget kommer i vejen, knuser jeg det straks. Ingen slingren eller svejen væk med lurifart. Hvis du troede det var hårdt først, så sig hvis du ikke tager. Du får en tunderhammeren til du død og mør. Se mig på min trone, guvernørens engekone. Sætter alle på plads, drikker champagne af glas. Styrer skal i palads, knuser hver en barjas. Mere rocker end Henrik Sass, og for ødelagt selv mindste drømme du har om frihans. Snitter i vejen, se om du tager i sandet en streg, som aldrig set før. Jeg er guvernørinde, har kontrol over magtens vinde. Alle andre kan forsvinde. Jeg er en særlig sømand, kvinde. Alle andre kan forsvinde. Jeg er den seriøse mand, kvinde. Hele byen samles, de siger mit navn, men jeg ved ikke helt, hvorfor de gør det. Jeg er ham i centrum, med min største savn. Det er friheden, at gøre som jeg vil. Midt i denne hyldest, jeg får et brev, trykker hånd med alle dem, der har magt. Jeg kan ikke forstå det, hvad prinsen skrev. Kan det passe? Er det virkelig blevet sandt? Er jeg en fri mand? Er jeg en fri og rundt på gulvet lykkelig mand? Er jeg en fri mand? Jeg er en rundt på gulvet fuldstændig forelsket mand. Det var det jeg ville med store held. Fra i dag er verden ny og en ny. Hvad nu min fremtid? Jeg bestemmer selv. Siger farvel til lænken og mit slaveri. Ja, kom så, jeg er en fri mand. Jeg kan ikke
ja, jeg er fuldstændig fri. Jeg er en fri og helt forelsket lykkelig mand. Det er ganske sandt noget, fru. Men Thomas er en fri mand nu. Det kan ikke passe. Han er min ejendom. Men han har fået et kongebrev, der bevilger med hans frihed. Det brev har ingen ret. Slaven tilhører mig. Han er min ejendom. Han har stjålet fra mig. Det vil jeg ikke lade passere. Send besked til politimesteren i København om, at der er sker hans Jonathan. Omgående. Jeg ved, der er noget. Det skal straks ske. Jeg er en fri mand. Fuldstændig. Jeg er en fri mand. Jeg er en fri og helt forelsket lykkelig mand. Kom så, jeg kan ikke høre jer. Jeg er en fri mand. Ja, jeg er fuldstændig fri. Jeg er en fri og helt forelsket lykkelig mand. Fordi jeg er en fri mand. Jeg er fuldstændig fri. Jeg er en fri og helt forelsket lykkelig mand. Okay. Jeg er en fri mand. Fuldstændig fri mand. Jeg er en fri og helt forelsket lykkelig mand. Okay. Jonathan, de er arresteret for tyveri af privat ejendom. Hvad? Det tager kun halvanden time hver sin vej. Hvis ikke toget er forsinket eller kører uden dig. I det næste skal jeg stå op, men der er en kaffe. Automaten er i stykker, det koster ekstra for en plads. I morgen der tager jeg bilen på en regnværsdag. Så kører det bare for mig, vil der kø på ring 3. Man kan vælge sig, man kan vælge sig til alt. Man kan vælge sig, man kan vælge sig til alt. Man kan vælge sig, man kan vælge sig til alt. Man kan vælge sig til alt. Til alt. Jeg vil læse en nyhed på en netavis. Klikker ja til alle cookies. Alting har en pris. Så væk med 3 på bobber. Har du lukket ind? Hvad fanden nu din kode? Stod du ikke bare for sind? Så det er bare med en idé. Var det mit eller dit? Jeg skal ned på borgerservice. Men vi lukker klokken 1. Man kan vælge sig. Man kan vælge sig til alt. Man kan vælge sig. Man kan vælge sig til alt. Man kan vælge sig. Man kan vælge sig til alt. Man kan vælge sig til alt. Til alt. Det er søndag, jeg vågner med et idiot. Heldigvis fra dit barn. For børn, det er en gave, det sagde min mor. Det er kappe med løgn. Alligevel så har jeg sagt ja til flere. Der er en, der elsker sex. Men efter den første
Velkommen, mine damer og herrer, til retfærdighedens slagmark. Der er kun én vinder, desværre. Jeg sværger ved Gud og min munder, kun at fremsætte sagen, som den nøgtern fremstår. Som skyldig kan komme for dagen, og den retfærdige dom, den står. Bare lyt på den åbenlyse sandhed, er I 100% parat. Den åbenlyse sandhed, den står nu lysende klar. Det er jo ikke så trist, for til syvende og sidst det er retfærdighedens Krist, som sejrer jo vist. Den åbenlyse sandhed. Hans Jonathan, du er anklaget for tyveri af privat ejendom. Da det de facto ved Hans Jonathans forklaring er oplyst, at han er guvernørindens slave og som følge af hendes ejendom. Den påstand og irettesættelse bliver derfor, at guvernørinden bør kendes berettiget til at lade Hans Jonathan føre som sin slave og ejendom. Hvordan forholder anklaget sig hertil? Jeg er uskyldig. Ja, tak. Jeg ser det. Det er helt naturligt at lyve, når man er en ung mand på næsten 20. Vi skal naturligvis have nogle vidner på banen, som sikkert kan berette om bavianen. Den åbenlyse sandhed er i 100% parat. Den åbenlyse sandhed, den står nu lysende klar. Første gang jeg mødte Hans Jonathan, han var en rigtig lille satan. Han var bare 11 år. Skal han et helt stykke lammelår? Han ville altid hellere have lov. Jeg tror mest det var for sjov. Hvor tydeligt kan det blive? Vidnernes forklaring har alt at sige. Så lyt på den åbenlyse sandhed. Hans Jonathan er en tyv. Den åbenlyse sandhed. Lad os høre hans eget syn. Hans Jonathan erklæres skyldig i tyveri af privat ejendom. Retten er hævet. Retssystemet sejrer altid til sidst. Hans Jonathans drømme er brist. Jeg er blot en ydmyg tjener, uden skjulte dagsordner. Bare lidt på den åbenlyse sandhed. Jeg kom så, vi er 100%